Nu er vi ankommet i Kroatien, og vi er på vej, vi tager tog tættere på. Ja. So, you guys will see more later. Mig og Nina har lige ankommet til hostel, og det er så smukt her i Kroatien. Vi har en strand lige udenfor, og den er crystal clear and so beautiful. So, you'll also see more of that. Mig og Nina, vi har lige svømmet in the sea, og det var så dejligt. Jeg havde mine goggles on, så jeg kunne se under the water, og der var mange fiske. Ja, det var virkelig dejligt. Men vi skal snart tjekke ind, vi skal bare lige tørre, og så går vi ned og bader igen. Så tror jeg nok, at vi vil tage vores sådan art things with us, så vi kan male os. Så that's gonna be nice. Nu er mig og Nina på vej til en anden beach, som ikke er lige uden for vores hostel, men kun 9 minutter væk fra. Så, og vi har set den all over TikTok, and it's apparently really beautiful. Jeg håber ikke, der er en mindfulness. Nej, men måske er der det, men vi kan bare se. Okay. Så det bliver dejligt at svømme igen. Take a picture to go with my family in the soup. I mean, this is awkward. This is a bit awkward. Sorry. Because Nina just looks so pretty. How dark my mouth? 5. You try me. Let's try this one. Er det godt? Okay, good. Okay, nu har mig og Nina været i Kroatien i 3 dage. Og ja, hvad har vi lavet? Vi har badet, vi har solet, vi har malet, vi har samlet seglas. Ja, der er ikke så meget mere. Vi hygger bare ved stranden. Så, ja. Og vi har gået en masse stairs for at tage til the grocery shop og bakery og restauranter og sådan noget. Så, og også bare for at komme op på gaden, så vi kan komme videre, altså for op fra hostel. Så vi har gået en masse on the stairs. Mig og Nina har gjort os flotte, fordi vi skal ud og spise. Ja.
Okay, så det her, det er Ninas dream date. Se, hvor mange penge det der koster. She's leading me into the depths of hell. Yes. Bruh said she knew a spot. Great. Dream date. Tomorrow Evo. Så vi græs. Yeah. Hey, hey. Whip and no. Dinner. Girl dinner. Girl dinner. Yes, Tom. Day 13 of Interrail, and this is our dinner. It's so nice. Nina spiser pind. Kafferør ting. Okay, klokken er 8. Ja, 8:30. Når det sige. Ja, 8:26. Og vi er på vej væk fra Rijeka, eller ja, vi er på vej til Rijeka main station. But basically, you know, today we're going away from Croatia. Vi skal til Graz og have en overnatning der. Og så tager vi til Budapest i morgen. Så ja, this is the end of the Rijeka vlog. Bye bye.